Det er fantastisk nu at kunne gå ind i det helligste af det hellige for et orkester. Der er orkester. Koncertsalen jo stedet, hvor at magien den udføres. Det er et vidunderligt sted at være. Når Musikkens Hus Nordjylland åbner i sommeren 2013, venter et helt nyt hus på, at de klassiske, de rytmiske og de teoretiske musikere tager det i brug. Det er længe ventet, og vi glæder os rigtig, rigtig meget. Det er jo en drøm, der går i opfyldelse, som har været en drøm i mange år. Vi glæder os faktisk ikke mest til noget, vi glæder os til det hele. Jeg glæder mig for det første til at komme ned i en rigtig koncertsal. Og det med en rigtig koncertsal, så mener jeg jo, at vi har holdt prøver her i mange år i Symfonien, som er en gammel ombygget biograf. Og som jo slet ikke er optimalt lydmæssigt til sådan et stort symfoniorkester. Det er nogle gamle folkeskolebygninger, som er fredede, og derfor lidt vanskeligt at tilpasse musikformål. Det var på dag, men du kan se, balkonerne er jo allerede begyndt at komme op. Og man kan tydeligt se buerne nu. Men nok om de gamle lokaler. Hvordan tror de nye beboere, at fremtiden ser ud? Jeg håber, de bliver sådan et sted, som folk de tænker, ja, vi skal hen i det nye Musikkens Hus og se, hvad der sker der. Det her hus er ikke alene gearet i sine rammer til at modtage de store kunstnere, men også i deres indhold. Orkestret er også klar til at tage imod dem. Så jeg håber virkelig, at det trækker os børnefamilier til, og måske i og med det også gør det, kunne de også få lyst til at komme ind til en lidt anderledes symfonikoncert, eller i hvert fald trække nysgerrige mennesker til, som gør, at vi får et anderledes publikum, end vi har været vant til os. Og så skal vi jo også være fremme på beatet med, når de så er der, og så sige, nu skal vi fange dem og holde dem fanget i de næste følgende sæsoner også. Der sker noget, hva'? Ja. Hold da op. Vi rykker ned sammen med nogle af vores legekammerater, musikuddannelsen på universitetet og symfoniorkester, og vi kommer til at flytte ned i nærheden af Nordkraft, hvor mange af vores interessante og samarbejdspartnere holder til. Jeg tror på, at det kommer til at summe af liv, altså af både af nuværende aktiviteter, men også af nye initiativer og ting, der foregår på tværs, ikke bare med husets beboere, men også med andre i området. Den glæde, som man som barn egentlig havde, til det blev juleaften. Jeg synes nogle gange, så kan der lige komme en lille gip af den genkendelse.